Det er godt at bo i Løjt, fordi vi har så mange grønne områder. Vi har mange forskellige mennesker, der her kan lære hinanden en masse ting. Og Løjt er godt, fordi her... Jamen altså vi laver mange ting. Vi har været her og værksteder, og vi har EDB, og man kan faktisk lave alting. Altså det er en lille by, kan man sige, og også, hvor vi har samlet mange ting. Ja, nu kommer jeg oprindeligt fra København, ikke? Sådan nogle bebyggelser ved sådan nogle naturskønne områder rundt omkring, det møder man ikke i København. Folk kan gå til banko, der er tæt til indkøbsmuligheder, man kan komme hinanden noget mere ved. Det er det, jeg kan se fordelen i, at man bor så mange mennesker sammen. Alt det der sludder og brøvl med Løjt by er en ghetto, det er simpelthen bare nogen, der er ude på at skade os op. For det, jeg har ikke oplevet det der med man bliver chikaneret om aftenen, men det er måske nok også, fordi jeg har det korpus, jeg har det, så man tør nok ikke. Men bortset fra det. Jeg laver mange aktiviteter her i Løjt, og der møder vi fra hele verden. For eksempel Anita fra Irland, og mange kvinder fra Palæstina, og alt sammen. Jeg er glad, kan møde og kan snakke. Jeg kan kun sige positivt. Dem, der flytter op, de skal være velkommen hver en.